kærlighed på vejen. For 5 år siden landede bomaskinen i et lille land. Vandet var mørkt, og himlen var grå, så der var ikke lys over land. Sådan begyndte mit tur i det land. Mit liv var som en vanvittig sukkertur op ad bakken. Kulturen, maden, sproget, vejret var som mundvind. Kvinden kørte op og ned ad bakken. Ingen job, som var jeg i regn eller stærk vind. Heldigvis var det ikke kun modvind. Endte jeg mange gode venner på turen. Rejsen er nu uden modvind. Herinde i mig kommer der skønhed på rejsen.